Christian Ankerstjerne, du er fra sportsåret 2009, og du er i Danmark i den her uge. Hvad er din opgave i Danmark? Min opgave er at gøre flest mulige mennesker i sportsbranchen over hele verden opmærksom på, hvor mange begivenheder der er i Danmark, og hvor godt et land Danmark er til sportsbegivenheder. Og hvor mange begivenheder er der rent faktisk i 2009 i Danmark? Der er mere end 50. Tallet lige nu det er 54, men det går op og det går ned. Mere end 50 begivenheder. Og det er meget små begivenheder, eller store begivenheder, eller hvad er det for en størrelse? Det er først og fremmest er det internationale begivenheder, men derudover så er det hele spektret. Det er fra VM i minigolf til det største overhovedet, nemlig verdens største sportskonference, IOC-kongressen her senere på. Og hvordan gør du sådan rent konkret, når du nu skal promovere Danmark som sportevent-nation? Vi har lavet en masse materiale, som vi vil dele ud til alle dem, der er her. Og derudover så handler det bare om at komme i snak med folk. Og når du siger materiale, så er der noget med, at du også har fået lavet nogle bolde. Er det ikke rigtigt? Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Vi har fået lavet flere tusind bolde, og dem har jeg en ordentlig stak med herovre. De skal deles ud til folk som en gave, hvis de kan svare rigtigt på nogle ret simple spørgsmål om Danmark. Og man kan så sige lidt populært sagt, at du giver bolden op. Ja, det kan man godt. Det er lige præcis det, jeg gør. Vi giver bolden op og kaster den videre, så må de så se, om de kan gribe den ude i verden. Tusind tak skal du have, Christian Ankerstjerne.